Vi står her med Rosa fra Bellahøjskolen. I fik en stor sejr i dag på 29-0 over Al-Huda-skolen. Og Rosa, du scorede i 17 mål. Hvad var det for en kamp, du spillede i dag? Altså, det var måske ikke helt det niveau, jeg er vant til, når jeg spiller ude i BSF. Men altså, man kunne godt mærke, at de måske ikke spillede så meget fodbold. Men jeg synes, det var godt at se, hvor meget sådan, humør de havde på, selvom de var bagud. Og ja, at de ikke kommer på skændelse og sådan noget, selvom de var meget bagud. Ja. Du går nu i 9. klasse. Er det første år, du er med i skoleturneringen? Ja, det er det. Fordi at, ellers har jeg gået på en lille skole på Amager. Og i 7. og 8. måtte den her idrætsskole ikke være med til skolefodbold. Ja. Nu er I gået videre. Hvad er dine forventninger fremad i turneringen? Altså, jeg tror, vi tager det sådan lidt en kamp ad gangen. Og sådan håber på det bedste. Ja. Jamen, tak skal du have. Og så held og lykke.